Skal vi høre Rocktøsen give et nummer? Ja. Og Rocktøsen, det er dig. Hey, you are high, du er undskyld, jeg forstyrrer. Hvor er du flotte fyre? Hver gang jeg laver en sang og indspiller den, så tror jeg, det bliver store hit. Men det bliver normalt aldrig. Jeg fatter ikke, hvordan man kan have sådan en energi, samtidig med, at man har børn og alt muligt. Så er hun bare over det hele. Hun er en bunderøvstøs, som bare trykker ned. Og det siger du det? Jamen, fordi hun er en bunderøvstøs. Michelle Birkballe, pigen fra Thorsager, der nu bor i Aarhus, har siden det helt unge år været til blues og rock. Et ubestridt talent. Mange har ment, at nu var gennembrud der lige om hjørnet. Hun fødte to børn, Asta nu 3 år, og går på 1,5. Og det gik derudad. Men der kom et alvorligt knæk i karrieren, da drengen pludselig blev syg og var døden nær. De sidste par år har været lidt træls, fordi hårdere, synes jeg, fordi går med, at han er hjertebarn. Så, hjertebarn, hvad vil det sige? Det vil sige, at han er født, hvor vi er født med 2 år i hjertet, med det ildede og uildede blod. Der er han kun født med 1 år. Det vil sige, at han faldt om, da han var 3 uger gammel herhjemme. Og har været rigtig meget på Skarby og fået 2 hjerteoperationer. Det var da sjovt, var det ikke? Jo, det var det. Du kan se her. Du kan lige se starten af... Ej, for sådan. Ja. Skulle Gorm overleve, måtte han igen 2 store operationer på Skejby sygehus. Den ene gang var mor Gorm indlagt i 3,5 måneder. Der satte en kalve over i hans hjerte, og det skal skiftes ud. Men han ser da frisk ud nu? Jamen nu, han har faktisk aldrig haft det bedre, end han har det lige nu. Det er faktisk også derfor, jeg har det godt. Det betyder det hele. Når de har det godt, så har jeg det også godt. For en periode tabte Michelle kræfterne, men efter at sønnen har fået det bedre, har hun fået energien tilbage. Og hun giver den igen gas med sit band. Her er hun sammen med musikalske venner. Hvordan har din karriere kørt sådan her, så her de senere år? Jamen det er kørt lige så langt. Det er ikke kørt sådan her. Det er kørt sådan her. Med lidt nedad en gang imellem. Men du kan stadigvæk leve af det? Ja, det kan jeg. Jeg kan overleve. Det er meget vigtigt. Det er 5,5 år siden, at vi sidst mødte Michelle Birkballe. Pigen, der har den hæse stemme som sit varemærke. Selv vil den tidligere korpige fra Thorsager holde begge ben på jorden, selvom hun drømmer stort en gang imellem. Jeg vil da gerne være rig, men det er jo ikke lige sådan noget, jeg går og regner med at blive. Men hvis jeg kunne leve ligesom Thomas Helmig, eller Poul Krebs, eller Lis Sørensen, jamen, så ville jeg jo være dybt taknemmelig, men det regner jeg ikke med. Jamen, er det gået med hensyn til det med at blive rig og kendt og berømt? Ja, altså, det er jo ikke gået fuldstændig efter planen. Jeg vil sige, et lille skridt fremad, men jeg må indrømme, jeg tror, jeg havde regnet, men det gik lidt hurtigere. Men du drømmer stadigvæk? Ja, det gør jeg da. Om at blive det store navn? Nej, jeg drømmer om at kunne forsørge mig og børnene. Og flytte ud på landet. Få en hest. Hvorfor lige min søn? Hvad har han gjort? Flere af de sange, som Michelle Birkballe i fremtiden præsenterer for sit publikum, er skrevet, mens hun var indlagt med sønnen Gorm. Til foråret udkommer hun med sit 3. album, hvor nogle af sangene er med. Hvorfor skulle det ske for os? Jeg vil 10 gange hellere skrive en sang, end jeg vil snakke med en psykolog om det. Altså, og hjælper det så? Det hjælper rigtig, rigtig meget. Det er rent terapi. Altså, og så når man kommer ud og spiller bagefter, så man kommer af med mere og mere og mere af det hver gang. Michelle og børnene bor i et højhus på Viborgvej i Aarhus. Michelle er alenemor til Asta og Gorm. De har hver deres far. Naboen Helga, en ældre enke, besøger de hver formiddag. Jeg kan godt lide at snakke med hende. Og jeg tror også godt, hun kan lide at snakke med mig. Og ja, så hun er sådan en ældre veninde-pap-mormor. Selvom hun ikke er min mormor, men ja, nu har jeg jo ingen bedsteforældre, så... En støtte for dig? Ja, det er hun faktisk. My baby whisper in my ear. Selvom Michelle har sit eget band, elsker hun at spille med andre. Her giver hun med nogle af musikerne fra Shaky Ground, Henning Stærks gamle backingorkester. Musikalsk er der ro i Michelles liv, privat er der til kaos. Jeg har 17 sygesikringsbevis med forskellige adresser på. Så du har boet 17 forskellige steder? Ja. Det er meget, er det ikke? Men det er fordi, så har man boet i et værelse. Så har man fået et værelse, man troede, det var bedre, men det var det ikke. Så må man hen og finde et 3. værelse. Og så har jeg flyttet sammen med en kæreste, og så har det ikke fungeret, og så har jeg fundet et nyt værelse. Og så er den faktisk gået sådan frem og tilbage. Hey, du er hej, du er undskyld, jeg forstyrrer. Hvor er du, flotte fyr? Michelle har haft mange kærester, men hun spiller stadig musik med nogle af dem. Astas far mixer for eksempel lyden, når hun udgiver et nyt stykke musik. Men det sidste kunne de ikke holde hinanden ud, så hun droppede ham. Det gik bare slet ikke, altså.
Jo, hvorfor ikke? Jamen, han er et snøvl. Snøvl lige frem? Ja, han kan ikke overholde tidspunkterne. Og det går jeg meget op i sådan noget. Skal man så bare ud? Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Hun kunne til gengæld heller ikke lave mad, så... Så der var, lige... der var ikke sådan noget at skynde sig hjem efter. Men I samarbejder nu, jo? Det gør vi, ja. Det gør vi i allerhøjeste grad. Ja. Hun er sjov og samarbejde. Du var kæreste med hende engang. Hvordan var det? Vildt. Vildt. Ja, altså, jeg var noget ældre end hende. Så det var sgu svært at følge med der. Det var det. Ja, det må jeg sige. Men sådan er det. Michelle spiller både solo og sammen med hendes band. Men hos hende er der ingen tvivl om, at hun bedst kan lide at komme ud med drengene. Så er det sjovt. Altså, så bliver det jo også en fest, ikke? Altså, hvis man kommer ud og får et par øller bagefter, og jeg først skal have børn dagen efter, og hvis vi skal overnatte ude, så kan vi tage byen i den by, vi nu er i. Og sådan. Så er det en fornuftig husmor, der ligesom skal ud og flippe lidt? Ja, det er det, fordi altså, nu er jeg rimelig fornuftig sådan fra søndag til fredag, ikke? Hvor jeg går og handler ind og vasker tøj og tager mig af ungerne. Og når det så er fredag eller lørdag, så er det min tur til at være ung. For jeg er jo ikke så gammel endnu. Nedturen med den syge søn har sat sig hårdt i Michelles sind. Men nu ser hun fremad, selvom Gorm nok ikke undgår nye operationer. Mit hjerte, barn, du rammer. Du bestemmer, du er boss. Mens Michelle var på sygehus, skrev hun en sang til Gud. Jeg begyndte faktisk at bede, altså, fordi hvis der var en mand deroppe, der, eller en Gud, så ville du gerne have hjælp. Så skulle jeg i hvert fald have hjælp nu. Så jeg kontaktede også min gode ven, præsten, hjemme for Torsager. Han var også ude at snakke med mig, fordi jeg havde brug for at snakke om Gud, faktisk. Jeg ved godt, det lyder sådan lidt, og det lyder, når jeg sidder herhjemme og sådan. Men når man er derude, så er man altså lidt psykisk nedbrudt i hovedet. Michelle, hvad er dine drømme her for de kommende år? Det er at fortsætte, som jeg gør nu. Med at spille og have mine børn. Og have det sjovt. Held og lykke med det, og tak for i dag. Selv tak. Hej.